Det her program, det er gået hen og blevet en vaskeægte undergrundssucces uden sidestykke. Ja, det er helt fantastisk, så godt det går med det her program. Og folk, de elsker det. De fleste af dem. Men det er ikke alle, der kan lide det. Og det skal du ikke være ked af. Fordi hvis du er en af dem, der kan lide det, så hører du med til eliten. Du møder måske nogen på gaden og siger, jeg kan ikke forstå Kasper og Mandriller. Og så fuck dem! Fuck dem, siger jeg til dig. Det er ikke en skid værd. Det er intet værd i forhold til dig, der forstår programmet. Du er med i denne lille klan. Mennesker på et højere stadie end alle de andre. Og vi bliver flere og flere. Og vi ved, hvad det går ud på. Og vi er de fede. Vi er a league of our own. Vi er på toppen sammen. Det er godt, vi holder fast sammen. Vi skal holde sammen nu. Og vi bliver flere. Vi skal holde os i en lille klan af mennesker, der hilser på hinanden diskret. Nu skal jeg lige vise dig, hvordan du gør. Hvis du møder en ligesindede, så hilser du lidt diskret, så man har en intern hilsen. Den viser dig nu. Bjarne, prøv lige at komme. Okay, så ser det nu sådan her godt. Dag, ser du Mandriller-aftalen? Det gør jeg da. Godt. Så gør vi det. Nu. Nej, op med hænderne. Klar. Kom nu, Bjarne. Bjarne, gør det nu, det der. Nej. Hvorfor gør du det ikke ordentligt? Det vil jeg godt. Det går meget hurtigt. Jeg vil godt lige have haft lidt mere. Sidste gang. Nej. Ud, så. Ud, når jeg siger det. Det gik meget hurtigt. Men du er nu med i den specielle gruppe af mennesker på det høje stadie. Og vi bliver flere.